Hej med jer. Jeg er Amalie. Og der er 2 af mig. Jeg like it. Men jeg er ikke lige. Og Frida er det seriøst. Jeg er nemlig den hottie lamadi. Nej. Nej, jeg er slå lille Molly. Og Frida, hun er paddelig med Datli. Ja, hvor er det sjovt. Og Claudia, hun er... Hvad var Claudia? Nå jo, Claudia, hun er pink lille dik. Og Louise, hun er... Fordi Louise selv synes det. Hottie lamadi. Nå. Ej, hvor sjov. Jeg kysser med mig selv. Prøv at kysse dig selv, Frida. Den er en vej fra, Frida. Det kan man ikke. Jo, sådan der. Prøv så. Jeg kysser med mig selv. Den er en vej fra, Frida. Den der. Kys dig selv, Frida. Det var lige... Det her, det er egentlig morsomt. Nå. Nå, næste ting, Frida. Skal jeg have noget sort-hvid? Vi er fra 80'erne. Come on, baby. Yeah. Puha, jeg synes, vi har det lidt varmt, Frida. Luft mig, Amalie. Nå, farvel. Nu er det sådan her, at vi prøver lige den næste ting. Og den har vi set. Smukke mig. Ja, nu er det mig. Det er helt selv på vind. Sæt den her. Skift. Nå, lad os tage næste, Frida. Det er en sjov. Flot hår, ikke? Lidt løftet om bag. Det var sådan en ny moderne måde der. Og så vores tænder. Ja, jeg har det ikke så godt i øjeblik. Jeg har ret. Det er Frida i hvert fald. Ej, kan nu ikke blive generet. Ja. Prøv at se min mund. Måske kan den se knogler ud. For satan, Amalie. Jeg kan lige til at smage Frida. Nu ikke blive generet. Er det min underbukser, der lyser sådan? Ups. Porno. Slow, lille Molly. Det er mig. Ja, det er mig. Slow. Nå, så den her. Læg helt stille, Frida. Læg helt stille. Det kan ikke lade sig det gøre. Så prøver vi den her. Med krøllet hår. Nå. Fordi vi skal nå videre, ikke? Så skal vi lige holde det her. Fordi den skal jo helst ikke være 7 timer. Og ja, prøv at kigge mine øjne, mand. Giv mig det. Her, Frida, er du klar? Nej, de er ikke sjov. Den er heller ikke sjov. Den her. Tror du kan finde ud af at finde den i dag, Frida? Nu ikke blive generet. Frida, prøv at vente. Vi skal lige lave den her. Ja. Lad mig skubbe mit hoved ud. Nej, gider ikke. Ej. Nej, det går ikke, Frida. Nej, det ved godt, Lad mig få den, okay? Vi banker hovedet sammen. Hvad får han? Så vil du have den igen? Au! Vi er til næste. Den er sjov, Brygge. Er du klar, Frida? Den vil jeg have. Ej, det ligner hjerter. Mit hoved. Jeg har lidt ondt. Au! Nå. En fed nejlak. Som jeg har lagt på. Altså nejlakken. Ja, du er ikke så god til det. Nej. Frida, det gider slet ikke. Er du klar? Nu skræmmer vi publikum. Det er mig.
Giv mig den. Er I klar, så er det kat Fridas? Den var til dig, Katja! Nej, det er bare pinde med dig. Nå, Frida mener ikke, det var til dig, fordi hun kan ikke lide det, åbenbart. Nå, nej. Hov, måske skal vi lige fjerne det der. FaceTime. Vi skal... Muster. Er du klar, Frida? Sid lige helt stille, sid lige helt stille. Ej, Frida, du skal sidde stille til jer. Ej, Frida, sidder du snotter på skærmen. Nå, hvordan fjerner man det? Jeg ved ikke. Sådan her. Pusser du den ikke lige, Frida? Ej, vi skal nok pusse deroppe. Sådan her. Sådan der. Ja, og så siger vi hej hej. Nej, vent lige lidt, fordi du skal lige... Er du klar? Pust! Ej, Frida, ved du hvad? Jeg synes lige, vi skal være en lille missetat. Kat. Missetat. Kat. Ja. Og værsgo alle sammen. Farvel.